Hej, Musse. Hej. Har du det dårligt? Ja. Hvad? Så begyndte du at ryste. Jeg kan godt se, at du har det virkelig dårligt. Jeg tror, jeg bliver nødt til at ringe til en ambulance. Har jeg ikke ret? Jo. Skal jeg gøre det? Ja. Nu! Kom! Hvad er det med ham? Det er fordi, at han kom syg hjem fra skole, og han har bare fået det dårligere og dårligere, og nu begynder han at ryste. Og han har epilepsi, men jeg ved ikke, om det er det. Og du skal lige... vi bliver nødt til lige at få ham undersøgt. Ja, men hvem vil du have tage med mig eller hende? Okay. Vil du tage min kollega? Okay. Hvad raler du? Har du feber? Ja, det har han.